Hej. Hej. Vi skal læse en bog, som er min læsningsbog. Okay, det er mig, der skal læse. Nu skal I bare høre hende. Forbistret knægt, sidder du der og lærer din søster at bande? Nej, det gør jeg ikke, sagde Emil. Jeg har bare sagt til hende, at hun aldrig må sige i helvede. Og så har jeg lært hende en hel masse andre ord, som hun også skal sky som præsten. Det var så den. Hej, hej. Hov, du skal lige se billederne. Ja, altså. Det glemmer vi nemlig hele tiden. Ja. Hej, hej. Hej, hej.